I den her video, der vil jeg lave noget fis med nyhederne, fordi at jeg synes nyheder de er åndssvage. Ja, de kan godt være gode nogle gange, men i hvert fald så kan de også godt være rigtig irriterende, hvis man skal se noget i tv'et, og så nu er der nyheder. Snuse op, jeg er virkelig forkert. Men her kommer det. Nyhederne, det er en mand, han spiser nachos i Jylland. Og værst af alt, han bruger ikke stærk salsa, han bruger sødt. Et yderst nødstilfælde. Det kan ikke være bange, politiet er på sagen. Jeg tror lige, jeg tager åndelig. Du filmer ikke, vel? I den her video, I får lige noget dejlig musik. Så hvis I ligger der om rummet, bare lige lægger se videoer. Så her kommer det.